God formiddag og velkommen her til dagens webinar fra E-mail Platform. Vi har valgt at kalde webinaret E-mail Platform fra A til Z. Og verden i dag, jeg plejer altid at have et par co-hosts med, men i dag har jeg fået fornøjelsen selv. Jeg hedder Kim og har grundlagt E-mail Platform. Jeg har arbejdet med strategi og digitalisering i mange år og lavet min første online shop helt tilbage i 1998. Nogle af de største online shops, jeg har lavet, det var for bestsellerkoncernen. Og før det havde vi vores egen online butik i baby- og børnesegmentet. Meget velkommen til at forbinde på LinkedIn. I kan bare søge efter mig eller tage linket hernede fra. Og så skal jeg med glæde trykke accept på jeres invitation. Det vi skal kigge på i dag, jamen vi skal tale lidt omkring de nyeste trends med animerede GIF'er og andet indhold, og hvad er der egentlig sådan sket på e-mail marketing space. Så skal vi snakke lidt omkring, hvordan man følger op på udsendte kampagner, hvordan kan man lave flows, hvordan kan man lave segmenter. Vi skal tale lidt om velkomstflows. Der er et velkomstflow, der står herovre og animerer så smukt over ved siden af. Lidt omkring data. Det er ikke et teknisk webinar, det her overhovedet. Jeg skal prøve at holde det så lidt teknisk som overhovedet muligt. Men det er alligevel vigtigt med data. Det er vigtigt at have gode data. Det er vigtigt at samle de rigtige data op. Og så tager vi lige en demo af vores platform. Har I spørgsmål, så sender I bare en mail. Kommer I i tanke om det her imens, så går I ind i chatten. Den bør stå og blinke deroppe, fordi der har været et par beskeder, som jeg har skrevet til jer alle sammen. Og I kan vælge at skrive til mig alene, men I kan også bare skrive til alle, så alle kan se spørgsmålene. Det er fuldstændig op til jer. Vil I skrive til mig, så skriver I, hvor der står panelist. Vil I skrive til alle, så skriver I til panelister og attendances. Og vil I hellere have en personlig demo eller tale omkring, hvad er det, hvordan kunne det passe ind i jeres virkelighed, jamen så rækker I bare ud, og så har vi nogle folk, som er super gode til det. E-mail marketing, sådan trends og tal, og det er det meget forskelligt i forhold til jeres målgruppe. Vi har jo kunder, som har 80%, der åbner på mobiltelefonen, og vi har andre kunder, hvor 80% åbner på deres computer, altså deres desktop. Men tager man sådan et generelt trend, så var e-mail på mobilen for et par år siden, var lige oppe at peake over 60%, og nu har det fundet sådan et leje gennemsnit betragtet på omkring 50%, altså hvor 50% åbner på deres mobiltelefon. Det vi også ser, som har ændret sig hen over tid, jamen det er, at ordreværdien på mobilen stiger. Jeg har en tese, men det er ikke andet end en tese, om at MobilePay har været med til at gøre det meget nemt at få ordre, hvis du er en webshop på din mobiltelefon. Simpelthen fordi, at barrieren fra du køber noget, til du har gennemført en ordre, er meget, meget lille. Og det er meget hurtigt. Folk skal ikke lede efter deres kort. Vi kan også se, at værdien af det, man sådan kalder tabt indkøbskurv, eller abandoned basket, den er faktisk faldende. Fordi en stor del af årsagen til, at folk forlod en indkøbskurv og købte igen senere, jamen det var rent faktisk, fordi de netop stod og manglede et betalingsmiddel. Og man kan sige, når de ikke længere mangler betalingsmidlet, fordi alle folk, hvis de, selvom de sidder og køber på deres tablet eller på deres desktop i sofaen, jamen så ligger mobiltelefonen altid ved siden af, måske lige med undtagelse af, hvis den ligger og lader. Og det her vil sige, så har langt de fleste danskere jo et betalingsmiddel. Fordi langt de fleste, der online handler, de har også MobilePay. Jeg så nogle tal fra MobilePay, at det var omkring 98% af de online handlende, som rent faktisk har MobilePay. Så dermed er værdien af at sætte de her abandoned baskets, den er altså faldet. Man skal også kigge på kompositionen, når man laver de her e-mails. Vi har desværre kunder, som indsætter blokke af billeder. Det er ikke super godt i forhold til spamfilterne. Spamfilterne bliver mere og mere intelligente. Det kan vi tale lidt om på det efterfølgende slide. Men det er heller ikke godt i forhold til de her voice assistants fra Amazon, Apple og Google, som er de mest dominerende, de mest markante.
fordi de skal have noget rigtig tekst at læse. Så lad være med at putte væsentlig information ind i billederne, og være påpasselig med at bruge emojis. Vi supporterer emojis, både i emnet og i beskeden, men vær opmærksom på, når du sidder og tester en emoji, og ser, hvordan den ser ud på din enhed, jamen så kan den altså se forskellig ud på andre enheder. Hvis jeg sidder med min iPhone og tester, så ser min emoji ud på en måde. På nær lige, hvis jeg åbner den i min Gmail på min iPhone, jamen så renderer Gmailen emojien, ligesom den renderer den på min webklient, altså på min Gmail til web, og der er de ens. Men åbner jeg den så i det, jeg sådan kalder den blå mailklient på min iPhone, altså den, som Apple har indbygget, så ser den ud på en anden måde. Bliver den åbnet af en person på en Huawei-telefon eller en anden Android, jamen så ser den ud på en tredje, fjerde, femte måde. Kører den på en Windows og i en Outlook, jamen så ser den igen ud på en anden måde. Så der er en lang række forskellige ting, man skal tage højde for, når man bruger emojis. Vi kan håbe på, at der kommer en fælles standard for det, men den er ikke kommet endnu. Og noget tyder på med den store fragmentation af udtrykket, at den nok heller ikke kommer. Det er nogle store, stolte enheder, de her giganter, der laver operativsystemer og telefoner, og jeg tror, det bliver vanskeligt at mødes omkring en standard. Så er der en anden ting, som begynder at fungere rigtig godt, og senest der har Outlook 365, altså Microsofts online suite af værktøjer, hvor også Outlook er en del af, altså deres Office-pakke, jamen der er den også begyndt at understøtte animerede GIF'er. Og jeg har bare indsat en animeret GIF herover. Det er faktisk en animation, vi har lavet, hvor vi sådan har puttet lidt flere farver på af vores flowbilleder. Og så har vi puttet den ind i det værktøj, som står her. Der findes sikkert en milliard værktøjer, som kan lave en animeret GIF. Og du kan enten lave den ud fra en video, eller du kan lave den ud fra en serie af billeder, du lægger ind. Og billederne kan være JPG eller PNG, og så outputter den simpelthen til en animeret GIF, for du kan vælge overgange, og hvor meget skal den animere hver frame, og alle sådan nogle ting. Det kan du lave, og det koster ikke noget, og den outputter ikke noget vandmærke eller anden tekst på, så det står derfra. Så den, I ser over til højre, den er lavet med ezgif.com. Og animerede GIF'er fungerer bare rigtig godt. Kig på et billede, en tekst, noget du kan putte ind i mailen, der fanger øjet, jamen så får du nogle flere sekunder til at få kommunikeret det budskab, der gør, at folk åbner den og forhåbentlig klikker videre til dit site eller til din shop. Det samme gælder med video. Video er også i fremgang. Og der er rigtig, rigtig mange, som ønsker at se videoindhold i deres kampagner, i deres mails. Video supporteres desværre utroligt dårligt af langt de fleste mailklienter. Gmail supporterer ikke overraskende YouTube, da det som bekendt er Google, der ejer begge dele. Vi har været meget påpasselige med at tillade, at man inkluderer videoen direkte, fordi langt de fleste mailklienter, der fungerer det simpelthen ikke. Så vi har gået ind og sagt, jamen det kan godt være, at mail og video supporteres af en enkelt klient, men vi gør simpelthen det, at når man indsætter det, så læser vi videoen, og så kan man vælge en frame, der bliver indsat i mailen med en play-knap på. Lige om lidt, så gør vi ligesom med den animerede GIF, jamen så animerer vi nogle sekunder af videoen efter dit valg, og så kommer der altså en animeret GIF, som bliver vist med det samme, fungerer i langt, langt de fleste mailklienter som en teaser, når du trykker på den, så kommer du derhen, hvor I ønsker, man skal hen. Det kunne være direkte på YouTube, det kunne være direkte på Vimeo, men bedst selvfølgelig ind på jeres side, hvor I indlejer den her pågældende video, og så har I mulighed for med den her indlejring, og selvfølgelig holde folk ind på jeres eget site. Generelt, pas nu på med
at sende folk alle mulige forskellige steder hen fra jeres kampagne. Der er flere årsager til det. Spamfilterne læser jo altså også den destinations-url. Det vil sige, ikke, de læser selvfølgelig vores tracking-url, så vi tracker det klik, der foregår. Men de læser også destinations-url, det vil sige, hvor er det, I sender folk hen. Og hvis I sender folk hen på sider, måske med dårlig reputation, eller hvor der ligger ting i, som spamfilteren ikke kan lide, og Google har meget udvidet sæt, fordi de også håndterer alt det her search på web, jamen så kan du risikere, at din kampagne får dårlig fremkomst, altså bliver betragtet som spam, på grund af, at du sender den et sted hen, som spamfilteren ikke kan lide. Og et af, at man har styr på sit eget site, vi har styr på vores, vi er certificeret, alle de her ting, der også gør, at animerede ting og billeder bliver vist i langt de fleste mailklienter direkte, uden folk skal acceptere det. Men vi har jo dårligt styr på, og I har jo også dårligt styr på alle mulige andre steder, hvor man kan sende sin trafik hen. Så indlejr generelt videoer, læg dem ind på jeres eget site. Alt muligt andet indhold generelt indlejr det. Medmindre I selvfølgelig har nogle samarbejdspartnere eller andet, så er det selvfølgelig noget andet. Personalisering bliver vigtigere og vigtigere og vigtigere. Fordi engagementet, det er ikke sådan, man kan godt oversætte det lidt til engagement, men det bliver lidt for lidt i virkeligheden, bare at kalde det engagement. Engagement er flere ting. Det er enormt væsentligt, at modtagerne synes, det I sender til dem, er til dem. Pas meget på med og bare sende det samme til alle, medmindre I selvfølgelig er inde i en niche. Hvis I nu har en niche, hvor I sælger sofaer, så kan man sige, ja, hvis det er sådan lidt af den samme sofa-type, I sælger, jamen, så er det måske okay at sende det samme til alle. Men hvis I nu sælger et bredt udbud af alle mulige ting, hvis I nu solgte tøj, I både solgte herre, dame og børnetøj, jamen, så skal man jo kigge på køberen. Man skal også kigge på, at de der børn vokser. Så det er måske ikke spændende, hvis jeg for 4 år siden købte babytøj, og ikke har købt det siden, at I bliver ved med at sende mig babytøj. Så det skal være relevant for den enkelte. Vi sidder faktisk lige nu og arbejder på en super spændende ting. Vi går det et stykke tid, så vi er gået lidt stille med dørene, men der kommer ægte AI ind i vores platform. Der kommer ægte predictive modeller, som lærer af de ordre, der er lagt på din shop, som lærer den trafik, der er på din shop, som lærer af den adfærd, der er i dine kampagner inde i e-mail-platformen. Interaktive e-mails, de er også på vej frem. Spil, quiz, billedkarruseller med videre. Der kommer et webinar lige om lidt med Thomas, som har grundlagt Lead Family, som er super gode til det her gamification. Så det kommer vi ud af markedsføre. Og så kan I tilmelde jer det, og så kan I høre en hel masse omkring, hvad får man egentlig ud af det her? Hvad betyder det, at man, og det er også engagement, hvad betyder det, at man faktisk engager sine modtagere, før man bare pusher et salg på dem? Og det betyder enormt meget, kan jeg godt fortælle jer, at man har fået dem i en indlevelse, et engagement ind, det er måske den bedste oversættelse i virkeligheden af engagement, på jeres content, før man pusher et salg til det. Så handler det også omkring, at man skal kunne forstå kunden. Man skal være ægte og fokusere på kundernes behov. Jeres behov er jo at drive jeres virksomhed og få succes med den. Men det er kunderne jo nok egentlig sådan relativt ligeglade med. De kigger jo på det og siger, hvad får jeg ud af det? Hvad kan jeg bruge det til? Rammer det her mit behov? Og så skal I fortælle noget rundt omkring tingene. Vi møder en imellem kunder, der siger, nå, synes I, vi skal sende ud en gang i ugen? Jamen, hvad søren skal vi sende ud? Så meget nyt kommer der jo ikke. Nej, men så skab dit eget indhold. Skriv noget. Man er jo eksperter inden for sit eget område. Det kan være, når man sælger tøj, at man har en fashionblog, som folk følger. Men så wrap historierne rundt. Lav dem lidt længere. Gør nogle ting ved det. Læg det ind på dit site. Ikke bare have det på dine sociale medier.
Fordi det betyder utrolig meget, også for dit longtail SEO, ikke at jeg er SEO-ekspert, men at du har noget dybt indhold, som folk faktisk ønsker at komme ind til. Så det handler om at skabe et bånd mellem virksomhed og kunde. Det her content for eksempel, som I sidder og kigger på lige nu, det er jo noget, vi laver i sidste ende. Vi laver det både, fordi vi er passionerede omkring det her, men vi laver det også for at fremstå som de her go-to-eksperter inden for det her område, fordi så tænker I, nå ja, når de ved det her, så har de selvfølgelig indbygget det i deres platformer, de kan råde og rådgive os omkring, hvordan vi skal gøre det her rigtigt, fordi de ved det. Så webinarer og det content, vi skaber, er utrolig vigtigt. Vi skaber cirka 5-6 artikler i ugen, nej, undskyld, i måneden, på flere forskellige sprog, for hele tiden at feede nyt content ind, for hele tiden at fortælle historier. Så skaber vi ved referencehistorier, og vi skaber et webinar i ugen, som også kommer ud som content, både på video, fordi det bliver optaget, via de sociale medier, fordi det bliver streamet på Facebook, og via invitationer. Så tænk alle de her ting ind i det, og sige, hvordan genererer jeg leads, der kan blive til kunder, ved faktisk at give noget af dig selv, og investere tid, og fremstå som en ekspert på dine områder. Her er den her menu, som I ikke har endnu. Den kommer ind i jeres platform. Den kommer i alle premium og enterprise abonnementer med mapping, hvor man mapper sine produktdata op, og så kommer den med AI, hvor man sætter sine modeller op og arbejder med det. Nå, det er ikke fordi, vi skulle tale en masse om det. Men loyalitetsprogrammer, de bliver mere og mere sofistikerede. Kunderne er aldrig blevet præsenteret for så mange loyalitetsprogrammer, som de er i dag. Og langt de fleste loyalitetsprogrammer, der har man måske glemt at tænke den hele vejen rundt, så man i stedet for at kigge på, hvad er kundens adfærd, hvad ønsker kunden, hvad vil give reel værdi for kunden, så samler man bare en hel masse data op. Og langt de fleste bruger dem faktisk ikke. Og langt de fleste kommer også til at spørge kunderne om alt for mange ting, i stedet for bare at samle det silent op. Og så kommer vi tilbage til datamodeller. Og siger, jamen, det er jo vigtigt, at vi får lavet datamodellen rigtigt. Sådan at vi kan samle data op fra jeres, hvis nu, lad os sige, multichannel retailer, I har fysiske butikker, og I har en online kanal. Jamen, så skal vi jo lave en datamodel i de dybe data rigtigt, sådan at vi kan samle transaktionerne fra butikkerne op, transaktionerne for online-forretningen op, adfærden for online-forretningen, konsolidere adfærden fra købsene ind i den øvrige adfærd, så I forstår det bedre, så det er muligt at personificere budskaberne på baggrund af det. Og det er en stor del af det, den intelligens i outputtet, så I ikke behøver bare skal segmentere og putte content ind, som I kan i dag, men så vi faktisk kan udsætte kundernes adfærd for noget AI eller predictive intelligence. Og så putter vi det ind i alle de her flows, så når man rammer dem lige på det tidspunkt, hvor den enkelte person foretager en handling. Og det er så vigtigt, det her med, at man ikke bare tænker blast, altså hvor meget kan man sende til alle, der er ens, men at man tænker segmentering ind i det, man tænker flows ind i det, så når jeg gør en bestemt handling, modtager jeg noget. Jeg køber, jeg får en opfølgende mail, 3 dage efter min vare er blevet leveret, måske med anbefaling til at anmelde os på sitet, Trustpilot, e-mærket, hvilke andre steder man har. Men direkte henvisning til folk, der kan hjælpe med det produkt, du har fået. Historier, der relaterer sig til, hvis du sælger løbesko, jamen så kan det være historier, der relaterer sig til, hvordan får du det optimale løb. Det kunne være et opsalg på strømper.
til løbeskoen. Så der er utrolig mange ting, som kan sættes i flow. Og de der flows fungerer fantastisk godt. Vi har kunder inden for rejsebranchen, som er sindssygt dygtige til at lave flows, der siger, hvornår plejer folk at købe rejser, og hvornår gør de forskellige ting. Og de der flows, de åbner med over 70% åbningsrate, når man sender det ud, når det er relevant for modtagerne. Det er helt vildt. Så er det også vigtigt, at I lige husker det der GDPR og data privacy. Og jeg ved, at flere af jer har sagt, åh, alt det papirarbejde, og så sender I opdateret databehandleraftale ud, og skal vi skrive under på det, og ja, det skal I, og det er ikke for vores skyld, det er for jeres skyld. Og det samme ud i forhold til kunderne. Sørg nu for, at det er formuleret ordentligt på jeres site. Hvem I giver dataene til. Hvor I har det henne. Hvor I laver det henne. Og der er altså en tiltagende nervøsitet for eksotiske destinationer, i hvor man laver tingene. Så tag og tænk det ind. Og mere end halvdelen, cirka 60%, viser de nyeste tal, er altså nervøse for at dele personlig information med brands. Og så er der de der kære spamfilter. Det er vigtigt, at de mails, I konstruerer, kan læses rigtigt. Også selvom de er automatiseret. Det er en af grundene til, at vi faktisk lavede den her feed-funktion, hvor vi kan læse jeres produktfeed. Vi kan også læse nogle af de predictive tjenester, der er. Vi kan også læse deres feeds. Clerk, Raptor, Rich Relevance, Hello Retail for eksempel, er bud på nogen, der har noget volumen i Danmark. Så det ikke bliver indsat som sådan et stykke grafik. Men vi trækker det og indsætter en rigtig overskrift. Ligesom jeg lavede den i hånden, et rigtigt billede, en rigtig tekst nedenunder prisen står i tekst. Knappen er en knap, der er lavet med en rigtig tekst på. Fordi spamfilterne, de vil altså kunne læse det. Vi kan også se, når vi sender kampagner ud, som bliver sendt som flows, nu nævnte jeg nogle af de her flows før. Jamen så sker der rent faktisk det, at så kommer der bare lige en enkelt mail fra det her pågældende brand. Så siger spamfilteret, hov, og den er sandelig vigtig. Den har ikke lige modtaget 200.000 andre fra det her pågældende brands, som er fuldstændig main til hinanden. Så den her kvalitet, det man laver et feed, der er målrettet den enkelte, det er super vigtigt. Og hvis man ligger og kommunikerer ting, som folk ikke interesserer sig for, så en 3, 4, 5 år ude i fremtiden, så bliver det altså svært at få ind i indbakken. Fordi indbakken siger, hvad interesserer dig? Og det er det, den putter ind. Hvem har du en dialog med? Den kigger også på den udbyder, du bruger. Er de certificerede? Har de dårlige kunder? Hvad sender de generelt? Hvad sender du som kunde generelt? Rammer du spam traps? Altså har du dårlige adresser på din liste, der ligesom siger, at du kan finde på at ligge og købe data eller alle mulige andre ting? Det kigger den selvfølgelig også på. Men overlæggeren bliver bare hævet for ting, der skal være styr på. Og den bliver hævet konstant. I skal endelig bare stille spørgsmål løbende, hvis I har nogle spørgsmål til det her. Nu går vi over til den aktive del. Så nu skal jeg til at køre rundt her med min trackpad og vise jer noget af platformen. Det vi skal kigge nærmere på, det er at sige, hvordan får man egentlig modtagerne ind? Hvad er det for nogle integrationer, man kan lave, import, og hvordan kan man oprette en kontakt? Vi skal også kigge lidt på den her datamodel, og sige, hvordan laver man egentlig et kontaktfelt, og hvad skal man huske, når man laver kontaktfelterne? Er det ligegyldigt, at man opretter det som et tekstfelt, selvom der kun skal numre i, og hvorfor er det ikke ligegyldigt? Så kigger vi på, hvordan man kan lave et simpelt segment, hvordan man kan skabe sin første e-mail-kampagne. Vi skal også kigge lidt på, hvad er et feed, og hvordan virker et feed egentlig? Hvad så med de der flowbuilder, vi lancerede for en lille måneds tid siden? Hvordan fungerer det, og hvordan opsætter man et velkomstflow? Hvad med SMS, som er en anden output-kanal? Hvordan fungerer det, og hvorfor er det en god idé at bruge, og hvad kan man egentlig med det? Og så har vi nogle andre kanaler også. De sociale kanaler. Hvad er audiences egentlig?
Hvor sætter man det op henne? Hvad når man, når folk skal dele noget socialt? Hvad med automatiske opslag? Vi kigger også lidt på statistikken. Hvad får man egentlig ud af statistikken? Vi vil lave en stor rework, altså en ny version af vores statistik. Og forms, altså formularer på hjemmesiden, muligheder for, at man kan spørge folk, om de hellere vil modtage med en lavere frekvens, eller have nogle mere segmenterede ting, i stedet for at de afmelder sig, altså tilpasser afmeldingsflow. Eller de kan opdatere deres profil, I kan spørge dem og sige, hvad interesserer du dig egentlig for, eller lave konkurrencer og andre ting. Det viser vi også lidt, hvordan det fungerer. Og så skal vi tale lidt omkring tracking. Hvad søren er det? Hvorfor det er vigtigt at få sat op, hvis du ikke allerede har sat det op? Så nu skifter jeg lidt til vores platform herover. Det er min kære demokonto. Hvordan får man kontakter ind? Jeg kan lige rulle den her ud, så I kan se menuen. Jeg er så vant til at arbejde med det, så jeg ved ikonerne. Så jeg har meget sjældent rullet den her ud. Så hvis jeg går ned i kontakter, så kan jeg faktisk tilføje en kontakt manuelt. Det kan være en god idé at gøre nogle gange, men langt de fleste tilfælde vil man jo ikke gøre det. Så vælger man den eller de lister, man vil have personen på. Og med det samme, I har loadet den, så kan I se, så kommer de felter, der er bundet til den pågældende liste. Et felt kan bindes til mange lister. Men et felt skal være bundet til en liste. Et felt kan ikke bare eksistere sådan ud i det blå. De felter, som er heroppe, det er felter, som I ikke kan pille ved, de er der altid. E-mailadressen er et keyfelt, mobilnummeret er et keyfelt. Og modtager inde i platformen kan have enten en e-mailadresse eller et mobilnummer. Eller begge dele, selvfølgelig. Men de skal have en af delene. Vi kommer med en udvidelse på et tidspunkt, hvor det ikke er nødvendigt, hvor man kan gøre nogle andre ting. Men lige nu, så skal man have enten en e-mailadresse eller et mobilnummer. Det vil man jo også have, kan man sige. Og så er der alle de her felter, som I kan se, ligger på min liste. Og det er nogle felter, som vi har oprettet, eller som bliver oprettet automatisk i en integration. I kan også importere, og den kan også oprette felter. Så jeg siger, jeg vil gerne importere nogle kontakter. Jeg vælger min liste. Og så trækker I faktisk bare et Excel, det er det nye Excel-format, det gamle Excel-format, en tekst eller en CSV-fil herop. Hvis I lægger tekst eller CSV-fil op, så skal de ikke have en eller anden eksotisk character encoding, hedder det. Det vil sige, hvordan dybest set er specialkarakter formet inde i platformen. Det dur ikke. Dem kan vi ikke håndtere rigtigt, så EVU for eksempel står rigtigt. Men 99% af alle outputs, som I vil sidde med, jamen de er enten i UTF-8 eller UTF-16. Kommer I til en fil, der er i et andet format, og siger, at det var lige godt pokkers, den kan vi ikke finde ud af at få ind, så er vi fat i vores support, så har vi tools, så vi kan konvertere den. Eller kan hjælpe jer med at køle ind i Excel. Excel kan godt læse nogle andre formater, hvis man angiver det, man kan sidde og se importformatet. Så er man i tvivl, og ikke så, hvad skal man sige, data savvy eller data vant, så tag altid køle tingene ind i et Excel-ark og importere det fra et Excel-ark. Eller spørg vores support og få hjælp til det. Så har vi nogle andre integrationsformer hernede. Så kan I skabe en API-key herinde, og der kan I se, jeg har en API-key, som ligger her i mit demo. Og jeg er ikke så bange for at vise den, dels så sletter jeg den lige om lidt, men den er også bundet til en IP-adresse. Det vil sige, du kan ikke bruge den her nøgle, medmindre du kommer fra en bestemt IP-adresse eller et antal IP-adresser. Det har vi simpelthen lavet for sikkerheds skyld, så når I skal forbinde, have nogle udviklere til at bruge vores API og lægge data ind, kontakter ind, alle mulige andre data, så skal vi kende jeres IP-adresse. Og så opretter man simpelthen bare en ny en herover, og så vil det fungere. Så nu sletter vi lige Eriks IP-adresse her. Sådan, så er den væk. Og så har vi også noget, der hedder connector. Connector kan forbinde til en lang række standardsystemer. Og så siger man herunder, jeg vil gerne lægge dem på den her liste. Og så har vi nogle forskellige systemer hernede. Heroppe har vi faktisk i gåseøjne alle systemer.
Og så har vi lavet nogen, som vi ser tit. Vi ser tit en shop fra SmartWeb, eller WannaFind, eller hvem der ellers kører med SmartWebs system. Vi ser også tit kunder, der bruger ordrestyring, eller Dandomain, WannaFind hostet shop, der bruger WebCRM, turpakker til rejsebureau. Vi ser mange Magento shops, og vi ser mange WooCommerce shops. Og der kommer lige om lidt, så kommer der en særlig integration til PrestaShop hernede også. Men indtil da, jamen, så går man simpelthen bare op og siger, nå, jeg har min PrestaShop heroppe. Jamen, den kører HTTP Basic Authentication. Og så taster man bare nogle URL'er ind og noget brugernavn og password. Og så forbinder vi til din webshop over i den anden ende og trækker dataene og udveksler dataene, uden man skal kode. Og det er også noget, vores support selvfølgelig hjælper med. Mange, der har et lidt sådan et, kan man sige lidt, og der putter det mit brugernavn ind her, mange, der har en integration på noget økonomisystem, eller sådan andre ting, som bruger det at dumpe en fil. Mange større systemer dumper en fil. Jamen, den fil kan vi også læse. Og vi kan læse både CSV-filer, tekstfiler, XML-filer og JSON-filer. Og vi kan logge ind på jeres FTP-server, hente dem, de her filer, og vi kan hente både stamdata og orderdata med ind fra de her filer og fra de forskellige API'er også. Så står du her og siger, nå, nu har jeg lavet min liste. Nu kunne jeg godt tænke mig at få et felt på min liste. Så lad mig lige starte med at lave en liste først. Så vi laver en liste helt forfra, fordi så kan jeg lige forklare jer, hvad er egentlig det her. Så nu kalder jeg lige listen for A til Z, fordi det er titlen på vores webinar i dag. Og så kan jeg udfylde en hel masse forskellige ting. Jeg behøver ikke udfylde hele, men jeg kan vælge at udfylde nogle forskellige ting. Så siger jeg for eksempel, jamen, hvad skal min liste bruges til? Jamen, det skal bare være demo på dagens webinar. Og så kan vi sige, jamen, hvem skal jeg sende til? Jamen, jeg sender fra webinar demo. Og hvilken e-mailadresse er det? Jamen, det kunne være fra marketing-snabelag. Jeg vil have svarene tilbage til marketing. Vil jeg vide, hvem der afmelder og tilmelder sig hver dag, så vil jeg sige, nej, det er jeg ligeglad med i det her tilfælde. Hvad med de forms, jeg skal lægge på, hvis jeg nu ikke selv oversætter dem? Hvilket sproglag vil I så have? Nå, jeg vil gerne have det danske lag. Det er til mine danske modtagere. Nå, hvis det kun er til danske modtagere, jamen, så kan der være en fordel lige at vælge et prefix på sms, fordi så kan nummeret komme på så mange forskellige måder med mellemrum og tre karakterer et mellemrum, og så ved vi, at i Danmark, jamen der er der 8 karakterer i et mobilnummer. Og så vasker vi det altså ned, sådan at sige, når man integrerer det, så ved vi, at jamen, der er 8 karakterer, vi fjerner mellemrummet, og der skal være 8 karakterer, for at nummeret er validt. Så kan I udfylde nogle firmainformationer herover, og det kan I også flette ned i kampagnerne, så I for eksempel ned i bunden af mailen, så kan I flette jeres firmainformation ind. Så hvis I nu har forskellige lister til forskellige firmaer, så vil det automatisk blive flettet rigtigt ind. Så kan I integrere jeres liste med Trustpilot. Det kræver et betalt Trustpilot abonnement, men så vil I selv kunne sende de her anbefalers på Trustpilot ud og segmentere på det, sådan at I måske kun sender til kunder, som har fået leveret deres ordre meget hurtigt, eller hvilke andre kriterier I vil kunne lægge til grund for det. Og I kan også forbinde det med sociale medier, så I kan lave det her audiences sociale kanaler. Der kan I forbinde til Facebook og få Facebook audiences, få lead ads ind direkte i systemet. I kan forbinde til Google, så I får audiences ind i Google Ads, og når de er klar med deres lead ads, jeg tror det kommer til Google Leads faktisk, lige nu hedder det noget, der hedder YouTube Leads, men det kører i en lukket beta, så derfor har vi ikke integreret det. Twitter kan man autoposte. Det vil sige, når I sender en kampagne afsted, så kan I sige, at den slår den op på min Twitter-konto. Det kan I jo også på Facebook. Og på LinkedIn, der, ja, vi venter faktisk, LinkedIn har lige ændret deres API, ligesom vi havde lanceret integrationen, så det er vi lidt træt af. Så nu venter vi lige på den igen. Men der kan I skyde kontakter op i det, der hedder contact targeting, og bruge det til reklame målretning derop. Og I kan få leads ind fra LinkedIn, og det hedder LeadGen. Nå, det var felterne, vi skulle tale om. Jo mere, så det ikke stod og tænkte, hvad søren er det, vi har stående her. Så kan I gå herned og sige, jamen, jeg vil gerne kigge på
standardfelterne. Det er dem, der ligger i systemet, som I ikke kan slette, men I kan lade være med at bruge dem. Og så kan I sige, skal jeg bruge nogle af dem på min liste? Jamen, det vil jeg måske gerne. Jeg vil gerne have first name over, og jeg vil gerne have last name, og om de skal stå i den her rækkefølge. Jeg vil egentlig også godt have birthday over, og så trækker I den over. Så nu har vi tre standardfelter på vores liste. Men vi vil ikke bruge postal og zip-koden, fordi den er ikke numerisk. Fordi i nogle lande, jamen, der kan man have bogstaver i den her. Men det har vi ikke i Danmark. Der har vi kun tal, og det er faktisk meget pænt lavet også. Så vi starter med de små numre i København. Og så mener I lige, vi inkluderer Bornholm også sammen med nogle af de andre øer. Og så går vi over, og fra Fyn, så bliver det 5.000 op efter. Og så kommer vi til Jylland, hvor det bliver 6.000, og så slutter vi op i Frederikshavn med 9900. Så man kan også bruge det til segmentering. Og det vil jeg lige prøve at vise jer, hvorfor det er vigtigt at skabe det rigtigt. Så nu gemmer vi lige den her liste og siger save and close, og så har vi vores liste her, der hedder A til Z. Og I kan se, den indeholder den nette sum af 0 kontakter. Så går vi over i kontaktfelterne og siger, nu vil vi gerne skabe et felt. Og så kan vi sige, hvilken liste vil vi skabe det her felt til? Jamen det er den her. Man kan godt skabe et felt til flere lister ad gangen. Gør man det, så skal man lige have styr på, hvad man sidder og laver, så man ikke får lavet noget dumt, eller får måske puttet nogle felter ind, der allerede var på en eksisterende liste. Men det kan man sagtens gøre. Man kan også gøre det fra den anden side af, og editere et felt, der er, og putte dem ind bagefter. Man kan også gøre det fra den anden side af på listen, som vi så før, og så vælge et felt og binde til den pågældende liste. Og hvad er alle de her felter så egentlig? Jamen det er det, der muliggør, at I kan have data på jeres liste. Hvis I ikke har felterne, så kan I altså ikke have data derinde. Så derfor er de vigtige. Når vi skulle lave et postnummerfelt, så vi går over i listen her og siger, at det skal være et numerisk felt. Der skal kun være nummer i. Så vi kalder det her for postnummer. Sådan, og så kan I se et preview. Og der er ikke noget dropdown eller noget, fordi det er bare et numerisk felt. Nu gemmer jeg det her felt. Sådan. Og jeg havde så et felt, der i forvejen hed postnummer, kan jeg se. Så derfor kunne jeg ikke få lov til at skabe det. Så vi kan lige gå ind og redigere postnummer, og så binder vi det lige til den her pågældende liste. Sådan. Og så virker det på den her liste også. Så nu går vi lige over på kontaktlisterne her. Og så siger vi, nu vil jeg gerne manuelt tilføje en kontakt. Det kan man også gøre herinde fra listen af. Så man ikke behøver at gå det andet sted hen. Så nu kan I se, nu har jeg valgt den her liste, og nu kan jeg putte en e-mail på, så jeg kan putte min, vi skifter øvrigt navn snart, til marketingplatform.com. Så den putter vi lige på. Jeg kan putte mit mobilnummer på. Det er vist heller ikke så hemmeligt. Og så taster jeg mit, så kan jeg taste mit navn ind hernede. Jeg kan vælge min birth date. Lad mig bare gøre det rigtigt, fordi så er jeg da sikker på, at jeg kan huske det igen, hvis jeg skal segmentere på det. Sådan der. Og så kan jeg taste mit postnummer ind, som er 6600. Det var her. Og så kan jeg save min kontakt. Sådan. Og nu har vi på den pågældende liste én kontakt. Og I kan se, hvornår jeg er blevet addet, for det kan I faktisk også segmentere på. Og I kan se min subscription date, og det er på det tidspunkt, hvor jeg har bekræftet min subscription. Jeg lagde den ind bekræftet, så derfor er de datoer det samme. Og I kan se, når man går ind på kontakten, at jamen, jeg er blevet addet manuelt. Og I kan se, der er ikke nogen IP på det her. Men havde de nu signet op rigtigt via en form, så var deres IP selvfølgelig blevet registreret sammen med timestampet. Det vi jo skulle bruge i en eventuel dokumentation, hvis der er nogen, der kommer og siger, I har spammet mig, I har ikke lov til at spamme mig. Så kan I jo sige, når man prøver at se, du har signet op i dag kl. 11.39 fra den her IP-adresse. Vi har derudover sendt dig en confirm mail, som du besvarer 2 minutter efter fra den samme IP-adresse. Det vil sige, så er der ikke noget at komme efter. Fordi I kan dokumentere, at de har signet op, de har fået en mail, de har klikket på den, og de er bekræftet for den her IP også. Er der nu nogen, der
gerne vil have de her data og vide, hvad jeg har sendt til dem osv., så kan I gøre op og eksportere sådan en ja, GDPR-eksport. Og så tage at være søde ved kunden, og så sende den i et Excel-format, i stedet for at sende den sådan noget ustruktureret noget. Og så får de simpelthen en oversigt over, hvad I ved om kunden, og hvad der er blevet sendt til dem, og hvordan de har signet op. Og det kan man bare bruge som dokumentation. Så skulle nogen af jer blive afkrævet det, jamen så ligger det herinde. Det er også derfor, når man sletter en kontakt, at den kun bliver skyggeslettet. Vi fjerner alt andet information end timestampsene og IP-adresserne. Og så kan man altså søge den frem igen, hvis man kommer med e-mailadressen. Vi har set nogle eksempler på kunder, hvor folk har sagt, vi vil slettes. Og så kommer de bagefter og anklager dem for spam. Og så er det jo meget belejligt, at man så lige kunne gå herop og taste kundens e-mailadresse ind, og så fik man, at de var GDPR-slettet, men jo kunne vi se, at de har signet op den og den dag, og bekræftet for den og den IP-adresse. Men man har da en lidt dårlig sag, hvis dataene bare var væk. Så det er vores bevæggrund også for at holde de her data på den måde. Nå, nu har vi fået meget lagt ind, og der er et postnummer på mig. Nu vil vi lige prøve at lave et simpelt segment, og så siger man, jeg vil gerne skabe et segment, og jeg vælger min liste herovre, og så får jeg nogle felter, blandt andet postnummeret. Så vi vælger postnummeret. Og så kan I se her, fordi det her felt er et numerisk felt, så får jeg nogle numeriske udtryk. Det vil sige, er større end, er mindre end, er imellem. Havde det nu været et normalt tekstfelt, som for eksempel first name her, så havde I fået er ikke, indeholder, indeholder ikke, er tomt, er ikke tomt. Men det er jo super smart, når vi har lavet feltet rigtigt som et numerisk felt, at man kan sige, jeg vil faktisk gerne have alle postnumre, der er større end 6.000, fordi jeg vil kun markedsføre til de folk, der er i Jylland. Og så kan I count kontakterne, så får I vide, at der er en aktiv kontakt, der overholder det her. Laver I meget avancerede segmenter, så kan I ikke få lov til at count dem. Og det er simpelthen noget med processing-tiden, og det, at vi tæller rigtigt, og sådan nogle ting at gøre. Men det hører et helt andet webinar til, hvor vi skal tale om komplicerede og store datamodeller. Så det kunne være et simpelt segment. Hvis man nu havde flere data på sin liste, kunne jeg for eksempel tage den her liste, og man havde sat vores tracking op, jamen så ville man få en lang række flere muligheder for at segmentere. Så bygger vi en lead score automatisk ud fra adfærden i din kampagne, ud fra adfærden på dit website. Og så kan man gå ind og sige, jeg vil gerne have folk, som har en lead score, som er større end 50. Fordi jeg ved, at i min branche, jamen der er folk uinteressante, når de ikke har holdt aktivitet ved mig de sidste 20 dage, og så falder min lead score til 0. Så ved jeg, at de her de er varme. Det er varme leads. Det er folk, der er interesseret. Det er sådan det, man i RFM-modeller vil betegne som regency. Og så kan man sige, hvad har en lead score, der er større end det her? Okay, jamen, hvad vil jeg så gerne? Jamen, så vil jeg gerne have folk, som på kategorier på mit website har besøgt en kategori, som hedder Myggenet, for eksempel. Men det kunne også godt være, at jeg, nu ved jeg ikke, om jeg har et postnummerfelt her. Nej, det har jeg ikke på den her liste. Men jeg har et pointfelt, så leger det et postnummerfelt, så kan man sige, jeg vil egentlig gerne have, jeg vil kun have folk i Storkøbenhavn, så jeg vil kun have mellem postnummer 0 og 1500, mener det er, i Storkøbenhavn. Og så har I bygget sådan et segment, der tager noget fra et felt, der tager noget fra noget tracking, min lead score, og noget fra adfærden på mit website. Og nu lovede jeg, at det kun var simple segmenter, men jeg vil alligevel vise jer, hvis I nu havde jeres ordredata lagt over fra et økonomisystem, fra en webshop, så er der bare en simpel ordredatamodel her. Så kunne I for eksempel sige, jamen, jeg vil kun have folk, der har totalt set købt for mere end 3.000 derinde. Og de må i øvrigt i min ordredatamodel, så må de i øvrigt ikke have købt for nylig, så de skal have købt før en bestemt dato her. Og så kan I lægge den ind. Så I kan lave simple segmenter, og I kan lave avancerede segmenter. De dybe data, som jeg viste her med ordre og priser, de ligger kun i vores enterprise abonnementer.
det er meget stort datamodel at holde, men det giver også et uanet antal muligheder. Nå, nu skal vi til noget visuelt. Vi skal til at skabe vores første e-mail-kampagne. Og den skaber vi på den her kontaktliste, som ligger derinde. Og nu snyder jeg altså lige lidt og skaber den på en anden kontaktliste, fordi der ved jeg, at jeg har nogle flere data. Så vi tager lige den her. Og vi kalder den webinar. Det starter ikke med Q, det starter med W. A til... Sådan der. A til Z. Og vi kunne tage udgangspunkt i nogle skabeloner, eller tidligere kampagner, eller alt muligt andet, men det lader vi lige være med. Vi starter simpelthen helt forfra. Så vi starter fra blankt, og så trykker vi videre. Og så kan jeg lige nå at få en tår vand. Sådan, og så loader vores drag and drop editor. Og drag and drop editoren, sådan meget hurtigt fortalt, man sætter emnet på sin kampagne heroppe. Det kunne være sådan. Det kunne også indeholde variabler. Så man indsætter folks navn, eller man kunne sætte en emoji derop, eller man kunne gøre alle mulige forskellige ting med det her emne. Så er der forskellige header inde i vores kampagne. Der er forskellige footer. Der er mulighed for at lave en pre-header. Det er sådan en tekst, der egentlig sådan bliver skubbet op før teksten i kampagnen. Og så kan man styre, hvad er det egentlig folk ser. Og man kan også sætte sociale billeder, en social pre-header, som så bliver brugt, når man autoposter mod for eksempel Facebook og Twitter. Eller hvis personerne, der modtager den, vælger at dele den, så kan de selvfølgelig lave teksten om, jeg mener ikke, de kan rette billedet, men de kan lave teksten om til deres side eller deres væg, hvor de vælger at dele det på, eller deres Twitter-konto, hvor de deler det, eller Instagram, eller alle mulige andre. Jeg tror, der er cirka 20 sociale medier, hvor vi sådan aggregerer delingen. Og så er der noget preview, og en masse forskellige andre sådan mere avancerede ting over til højre, og dem springer jeg lige hen over i den her demo. Så er der en global setting hop, der er god at vide. Her kan man sætte den globale baggrund, og man kan gemme alle de globale settings, man vil, og så kan man lukke dem igen. Hvis man nu laver en påskefarve, eller en julefarve, eller ja, Black Friday kommer om lidt, man gerne vil have det sort, så gemmer man bare det, at man måske laver nogle bestemte fonde, eller andre settings hernede, som så ligger globalt. Jeg har ikke lige brug for at gemme det, så det lader jeg være med. Jeg satte bare lige en pæn baggrundsfarve her rundt omkring. Og så orienterer man sig herover og siger, jamen hvordan starter man egentlig? Jamen, hvis man ikke har nogle elementer eller noget at starte på, men så starter man med et grid. Gridet er ligesom det stykke papir, de kan bruge. Og der kan man få et stykke papir, der går helt til kant. Det kan vi prøve at trække over her. Man kan også få et stykke papir, der er todelt. Man kan få et, der er tredelt, man kan få et, der er delt horisontalt i stedet for. Og man kan også bare gå ind på det her grid, man nu har, og så sige, nå jamen, jeg vil gerne vælge kolonnen derovre nummer 3, og den vil jeg jo gerne splitte. Så har jeg pludselig 4 i den her, hvoraf 2 af dem er halv størrelse af de 2 andre. Når man putter indhold ind i den, så kan man altså ikke splitte dem længere. Så kan man godt flytte rundt på dem, men man kan ikke splitte dem længere, når man er kommet dertil. Så kommer selve elementerne. Elementerne skal sidde inde i et grid. Det vil sige, man kan ikke bare trække et billede over et eller andet sted, hvor der ikke er et grid. Det vil simpelthen ikke kunne lade sig gøre. Men jeg kan trække det over på et grid, et eller andet sted, hvor jeg nu har lyst til at putte det hen, kan I se. Men lad mig sige, at jeg vil starte med et billede, så kan jeg trække det her op. Og så kan jeg gå op på vores side. Jeg ved ikke lige, hvad jeg kan få lov til. Lige se, om jeg kan få lov til at stjæle et eller andet. Det kunne være, jeg vil stjæle den her. Så gemmer jeg den, og den kommer lige belejligt hernede i bunden. Og så tager jeg simpelthen bare ved min lead scoring her, og trækker den her op. Og bum, så laver vi billedet i den størrelse, som billedet skal have. Og så kan det være, at jeg siger, at det er egentlig meget pænt, det går helt til kant. Hvad med mobilen? Skal det gå helt til kant på mobilen? Jamen, det må det godt her. Hvor skal vi linke hen? Og alle de ting, kan man sige. Og man kan også sige, at vi kan se, at opløsningen er god nok
til. I det her tilfælde, så vil den mindst være 1800 pixels i bredden, den her grafik. For ellers ville den ikke have fået den her farve, så den måske være blevet orange, hvis den var mellem 1200 og 1800. Og hvis den var under 1200, ville den være blevet rød. Og det er simpelthen, fordi billedet skal stå skarpt på højt opløste enheder. Og canvaset her, altså gridet, det kunne I se heroppe under globale settings, jamen det er 600. Og det kan I skrue på også, hvis I har lyst til det. Det lader vi lige være med i det her tilfælde. Men så vil I simpelthen kunne, så vil I kunne sige, når vi siger, okay, det er gange 1, jamen det er okay. Gange 2, det er bedre, det vil sige, den bliver orange. Og er det gange 3, jamen så bliver billedet grønt, når I lægger det. Og vi vil automatisk serve den rigtige kvalitetsbillede til den rigtige enhed, når man kommer frem. Men det kan også være, at I siger, at jeg vil godt have lidt luft rundt om den her billedblok, og så vælger I bare noget luft, og så bliver der luft. Det kan også være, at I vil tage ved den, og så sige, at jeg bestemmer lige selv, hvor stor den skal være, og så kan jeg trække den sådan her. Og så sætter vi automatisk det her. Så I kan også vælge at definere de enkelte paddings bedre. Og det kan I bare skrue på. Så I kan sige, at jeg står med et eller andet her, det skal rykke lidt for højre siden, men det må gerne holde kant i venstre siden, og det skal ikke holde kant for oven og for neden, og hvad der nu ellers er. Og så kan I simpelthen skrue på det og sige, at nu skal den holde venstre kant, men der skal stadig være den her afstand til højre siden, eller hvad søren det nu måtte være. Og jeg kan også vælge at sige, at nu nulstiller jeg den lige og sætter den tilbage igen. Og så kan I arbejde med alle elementerne. Det kan også være, at I så siger, om hen over mit billede, det går måske ikke så godt sammen med mine header, så jeg har brug for, at der kommer en headline over mit billede. Og så kan I simpelthen putte det ind i det samme grid, så det samme grid kan indeholde mange elementer. Og så kan I stille den her og så sige, at det skal lige lidt længere fra toppen, fordi det er faktisk ikke pænt. Er det 10? Nej, det kan godt være, at det lige skulle 13 måske fra toppen, så står det måske pænt. Det kan godt være, at farven bliver lidt for hård, så vi tager lige lidt af farven. Og det kan også være, hvis jeg siger, at fontstørrelsen skal ned til 20 i stedet for. Så alle de her ting kan I sidde og skrue på, fuldstændig som I har lyst til. Og så kan I gemme det. Det kan være, at jeg siger, at lær alt om, hvordan du lead scorer dine kontakter. Og så har jeg et billede. Og så siger jeg, så vil jeg gerne have en knap. Okay, hvor skal knappen? Skal den stå der? Nej, den skal måske stå her. Okay, hvad med afstanden til knappen? Om nu har jeg jo en afstand på mit billede, så det nytter ikke, når jeg bare sætter den sammen, så vil det jo ikke komme til at se pænt ud. Men jeg vil lige lave afstanden i bunden, den skal måske være 25 dernede. Og min knap, den vil jeg gerne lave runde hjørner på. Måske skal den lige være knap så høj. Og så sort, ikke den farve, jeg bruger til konverteringer, ja. Jeg vil gerne have en farve, der er lidt mere, det er måske meget pæn konverteringsfarve. Og så vil jeg skrive en længere tekst, så lad mig lige prøve at lave den 300 i bredden, også så den fylder lidt, og så siger vi tilmeld dig vores gratis webinar, og der står ikke tilmeld, men det kan der da gøre nu. Sådan der, og det står måske meget pænt med luft rundt omkring, og så kan man selvfølgelig lægge link på det og alle de der ting. Men så har I designet en blok, der ligger herinde, og den blok kan I så genbruge, hvis I har lyst til det. Så jeg kan gå ind her og sige, om den blok her vil jeg gerne gemme. Og hvad vil jeg gerne kalde den? Jamen, jeg vil gerne kalde den lead score modul 1. Typisk vil man jo ikke kalde den indholdet. Typisk vil man bare genbruge blokken, men nu kalder vi den lige sådan her. Og så har jeg gemt elementet. Og så kan jeg gå over i mine designs og sige, jeg vil gerne kigge på mine moduler. Nu har jeg nogle stykker, så jeg går lige til side 3. Og der gemmer vi den simpelthen lige til, hvor man kan også søge efter den. Vi er ved at arbejde på, at der kommer små thumbnails på egne moduler. Men så tager jeg bare ved den, og så trækker den herover. Bum, så har jeg modulet en gang mere. Det kan også være, at jeg faktisk kan gemme mine knapper. Så jeg havde nogle forskellige knapper, og så siger jeg, jeg vil egentlig gerne have den her, få et gratis alarmtjek i stedet for, det passer til mit budskab. Og jeg er ikke så pjattet, men jeg synes, den er måske lige kort. Så jeg gør sådan der. Og så kan I sidde og justere på ting. Så I kan gemme alt fra en knap til en færdig kampagne, og alle moduler derimellem, og I kan genbruge dem på kryds og tværs, fuldstændig som I har lyst til. Så lovede jeg at tale lidt omkring feed, så hvad søren er et feed? Så lad mig lige prøve at finde et modul her, som du har til at vise, hvad et feed er.
Et feed er for eksempel alle dine produkter eller dine artikler fra din side af. Og et feed kan du arbejde med i en e-mail-platform. Og så kan du sige, at jeg vil gerne konvertere den her blog til en feed-blog. Hvad er det for et feed, jeg har? Jamen det er Google Shopping Feed. Det var der. Og det kan både være, nu kan I se, der er en masse, der lige nåede at skifte farve, der er kørt hen over det. Det kan både være en tekst og et billede, jeg laver til et feed. Det kan også være en hel blog, som nu de her moduler, jeg laver til et feed. Og så kan jeg indsætte et feed. Jeg kan også vælge mellem feed, jeg har gemt. Vi låner lige et feed fra Rigtig Kaffe her, deres Google Shopping Feed. Og så kan jeg, så mapper jeg feedet op. Og det gør man en gang, og så gemmer man det. Og hvis I sidder og tænker, det var godt nok lidt teknisk, så får I bare vores support til det, og så har I gemt det. Og så når I åbner en kampagne, så vil det automatisk blive loadet, og så kan I arbejde med det. Og så tager man bare indholdet fra feedet, ligesom I kender, når I lægger det op på Google, og så trækker I simpelthen det over i kampagnen, det I har lyst til at få med. Nu har jeg bare taget en overskrift og et billede og en tekst. Det kunne være, at man har pris og før pris og et eller andet spændende design. Og så kan man, ligesom I så før, så kan man simpelthen gå ind og sige her, jeg vil gerne sådan ned i det der, og jeg vil kun have den på én linje, så jeg ved 22 karakterer, så vedbliver det på én linje. Og sige 10 og størrelse 20, og jeg vil gerne have den ned i 22 karakterer, og billederne de står pænt nok. Den her vil jeg gerne lige have venstre stillet, og måske vil have 15 pixels i padding, og ned i størrelse 14, og så ved jeg, at ca. 140 karakterer passer pænt til størrelse 14. Og så sætter vi den. Sådan, og så har vi fået noget dynamisk til faktisk at få lidt struktur og form inde i systemet. Og så vil I kunne gå herop i feedet igen, og så sige, jamen, hvordan vil I egentlig gerne have feedet, hvordan skal det virke? Og det kan virke på en milliard forskellige måder, og det kan målrette til den enkelte, og det kan gøre alle mulige ting, og så det kan virke med vores AI, som vi lancerer lige om lidt. Men det kan også virke på en helt, helt simpel måde, at I går ind og siger, jamen, jeg sætter lige mit link op, jeg vælger lige mit varenummer, og så åbner den sig herover, og så kan I simpelthen sidde og sige, nå ja, jeg vil gerne have den her grinder, hedder det vist på moderne sprog, den vil jeg gerne pare til den der maskine, og så trækker jeg den over, og så bliver det den her vare, der står her i stedet for, eller den her artikel, der er her i stedet for. Det var, hvad jeg nåede at vise jer af billederne i den her omgang. Nu skal vi kigge lidt på flowbilderen, altså en anden billeder. Flowbillederne er, hvor I sætter strøm til det, I har lavet. Det vil egentlig sige, at I kunne gemme en kampagne. Kampagnen kunne indeholde feed. Og på et eller andet tidspunkt, når der sker nogle bestemte ting, så kunne I sige, godt, nu vil jeg gerne sende det her ud til folk på baggrund af deres handling. Det kunne være det her velkomstflow, vi gerne vil lave. Så okay, vi går ind og siger, at jeg vil gerne vælge lige en liste, jeg ved, der har gemt en kampagne, for nu gemte jeg faktisk ikke en kampagne. Og så siger, at jeg vil gerne skabe et flow. Okay, så åbner vores flowgrid herinde, og så siger vi, jamen, hvad skal vi starte med? Og vi vil gerne starte med, at folk tilmelder sig. Så trækker vi det over, og så siger vi, okay, hvor skal de så tilmelde sig fra? Jamen de her folk, nu har vi ikke sat Facebook op på den her liste, for så vil den også være der. Men de folk, der kommer ind her, jamen, de kommer fra en webform. Okay. Skal jeg også inkludere folk, der allerede er på min liste? Nej, det vil jeg ikke, fordi det er et velkomstflow, jeg er ved at lave. Så de skal ikke med. Okay, så de tilmelder sig. Så det er sådan i regelsid, jeg tilmelder mig lige nu. Hvad skal der så ske? Jamen, så vil jeg jo gerne sende dem en velkomstmail. Men når min form har egentlig lige sagt, du skal lige bekræfte din tilmelding, skal jeg så sende en mail til dem lige efter, eller skal jeg lige vente lidt? Det kunne måske godt se ud som om, at hvis jeg sender den lige efter, så får det måske ikke den attention, som det skulle have. Måske er det måske sender jeg en kode ud, at de sidder ved at shoppe, så skal den selvfølgelig komme med det samme. Men lad mig sige i det her tilfælde, at jeg gerne lige vil vente lidt. Så trækker I bare uret over og siger, hvor lang tid vil jeg vente? Jamen, jeg venter lige en time. Og så plejer vi det. Det kan også være et bestemt tidspunkt, hvis I nu laver sådan en mere statisk flow. Så siger jeg, godt, hvad skal der så ske efter den her, og de har tilmeldt sig? Jamen, så vil jeg faktisk gerne sende dem en e-mail. Okay, så jeg tager e-mailen og trækker op og siger, nu sender jeg dem en e-mail. Og så kan jeg vælge mellem de e-mails, jeg har sat op herinde, der ligger ikke særlig meget, kan I se.
Og så kan jeg sige, jamen, må den kun blive sendt på et bestemt tidspunkt af dagen? Hvad nu, hvis den her kontakt egentlig skulle have haft den kl. 11 om aftenen? Er det så okay, eller vi lige vente til kl. 9 dagen efter med at sende? Så kunne I overstyre det her. Og så kan I sige, jamen, hvem skal den faktisk sende fra? Byt med det, det lader vi lige være med. Men nu har vi sendt den her kampagne. Så kan vi sætte nogle parametre op og sige, dem der åbner, hvad med dem, og hvad med dem der ikke åbner? Skal vi gøre noget forskelligt ved dem? Hvis de nu ikke har åbnet, kan det være, at vi skal sende dem en sms for eksempel? Eller alle mulige kriterier kan I gå ind og sætte op. Det kunne også være, at vi siger, nej, men jeg vil egentlig gerne filtrere nu efter det her. Og så vil jeg sætte et segment op, og så sige, okay, jamen, hvad vil jeg gerne dele den i? Jamen, jeg vil gerne dele den i to. Det kunne være, at jeg ville gå ind og sige herop, jamen, så vil jeg fortsætte i linjen med dem, der så faktisk har købt noget, skal have sådan. Har du ikke købt efter den første mail her, så vil vi måske vente lidt yderligere, så vil vi sende dig noget helt andet. Så det kan man også gå ind og gøre. Der bliver spurgt lidt til, hvad er det for en form, som kunden skal bekræfte. Det er en, man selv kan sætte op. Den ligger nede under forms, og det er egentlig den, der ligger ude på jeres hjemmeside, hvor folk udfylder noget. Den vil vi egentlig helst have er lavet med vores system. Fordi så kan vi styre alle de robotter og misbrug, der prøver på at lure mailadresser fra jer og gøre alt muligt andet. Det er ikke alle CMS-systemer eller webshop-systemer, der er super skarpe på det her. Så det er den, der kan man sætte op, når folk så har bekræftet og designet det, ligesom man gerne vil have det. Man kan også vælge at sige, nej, jeg synes ikke, det man kan designe i formen er godt nok, så vi slår den mail fra, efter folk har bekræftet deres tilmelding, den slår vi fra, og så laver vi det faktisk, bygger det her herinde i, så velkomstflåde, den første mail folk får, efter de er bekræftet, jamen den kommer faktisk inden fra formbilderen af, fra flowbilderen, og den er lavet som en rigtig kampagne, og vi har prøvet at målrette det indhold, som ligger inde i den, eller vi har bare lavet pæn indhold som en pæn kampagne. Det skulle heller ikke være en lang demo på flowbuilderen, men man kan bygge alle mulige flows, sætte alle mulige regler op. Når folk gør ditten, så skal der ske datten, og hvis det er sådan, og derhen, og hvis du gennemfører et køb, og du gør det, jamen så sætter vi dig over et andet flow, osv. Så du kan lave alle de her ting. Så skulle vi følge planen kigge lidt på SMS. SMS ligger herovre, så lad os gå ind og sige, vi exiter lige den her, og vi vil gerne skabe en kampagne. Så kan vi kalde kampagnen et eller andet. Det kunne være, at vi bare kalder den ACZ webinar Kim test. Og hvem vil vi gerne sende den fra? Den kan I vælge at sende fra et nummer. Så vil I kunne få besvarelserne på et eller andet nummer, hvis I vil det. Det kan også være, at I vælger at sende den fra et navn. Så kan I altså frit indtaste et navn, forudsat det er valid. Det må maks være 11 karakterer, og der er nogle karakterer, som den her SMS-standard, eller GSM-7-standard, hedder den faktisk, ikke tillader. Og dem sorterer vi selvfølgelig ud fra. Så kan folk afmelde sig den her, enten via et link, vi putter ind, eller de kan afmelde sig ved at sende en besked tilbage til et nummer. Og det er det, der sådan hedder, herude i menuen, hedder two-way SMS. Skal I bruge det, så skal I lige have fat i jer, og få det sat rigtigt op og have fået jeres eget keyword, som så bliver bundet til et nummer. Så det kan I ikke helt selv gøre, men det hjælper vi selvfølgelig med. Og så kan man generere sms-teksten her. Og der kan man simpelthen skrive kære, mellemrum, og så går jeg over på min liste her. Kære fornavn. Vi håber, du er glad for dit køn. Det er måske lidt sygt. Men I kan simpelthen flette felter ind, det vil prøve at vise. Og så kan I skrive med venlig hilsen og alt, hvad Søren I nu har lyst til at putte ind. Og så sige, at jeg vil gerne inkludere et afmelding, og hvad skal der stå? Og så kan I se hele tiden, hvor mange beskeder fylder den besked, I er ved at skrive. Så I kan skabe sms'er. Det, der egentlig er vigtigst at sige, det er, at I kan sende de her sms'er til den samme liste. Fordi hvis I huskede fra starten af, jamen så var der både mobilnummer og e-mail på en liste. Så det vil sige, at det er den samme liste, man kan sende den til. Og det vil sige, folk har ikke åbnet e-mailen, send dem en sms. Det kunne være, at
I siger, når lørdag formiddag kommer der flest folk i min butik. Hvis de ikke har åbnet den her sms lørdag formiddag, så gør jeg sådan. Så vil jeg gerne, undskyld, hvis de ikke åbner den her e-mail, der er sendt om fredagen måske, så sender jeg lige den her besked lørdag formiddag. Til dem, der har åbnet, så kan jeg måske sende en anden besked. Og det kunne være alle mulige andre ting, I segmenterede på. Men I kan altså også kæde adfærden sammen med de forskellige kanaler. Vi har faktisk en standard, så hvis folks e-mailadresser holder op med at fungere, så kan den automatisk sende en sms, og den sms kunne så inkludere en formular, hvor folk kunne opdatere deres mailadresse, så man fik en gyldig mailadresse på modtagerne. Sociale kanaler, audiences, deling, automatiske opslag, jamen det har vi sådan lidt været igennem, både da vi kiggede på listen og inde i platformen. Så det vil jeg faktisk ikke gå en hel masse i dybden med. Der bliver spurgt lidt med persondataforordningen i forhold til sms. Er man godkendt, når man har sagt ja til nyhedsbrev? Nej, det er man ikke. I skal sørge for, når folk godkender noget, at så siger de ja til digital kommunikation. Fordi det ville da være super smart at kunne markedsføre til den på Facebook Messenger, når vi lige om lidt kommer med det også, eller alle mulige andre ting. Så I må ikke være begrænset kun til e-mail. I skal simpelthen sørge for, at man tager digital permission. Det vil være super ærgerligt at stå med en stor liste. Det kan godt være, at I står allerede med en stor liste. Jamen, så sørg for at få permission. Der har vi nogle muligheder. Det er jo noget, det ikke viste. Jeg viste jo, kan man sige, måske 5% af, hvad vores billeder kan. Og generelt i det her webinar viser jeg måske 10-15-20% af, hvad platformen kan. Men man kan lave nogle links, så man kan sende ud og sige, ønsker du også at modtage sms? Hvis du har nummeret, jamen, så kan du sige, de bare skal trykke ja, og så registrerer vi det, og så kan vi sætte sms-permission. Det kan også være, at man sender dem til en form, og så kan de putte deres mobilnummer ind, og så binde det selvfølgelig sammen, afhængig af din målgruppe, binde det sammen med en konkurrence af andre målgrupper, jamen, der udfylder folk det bare gladeligt, fordi der er en anden forbindelse til folk. Det kunne være en B2B-forbindelse eller andet. Der bliver også spurgt, om man kan dele kontakten op i nyhedsbrevstilmeldinger og kontakter, som er kørt ind via en Excel-liste. Ja, det kan man. Og det så du faktisk lidt ind i flowbilleren, at der bliver sat en source. Altså, hvor kommer personerne fra? Og sourcen bliver udvidet lige nu, mens vi taler. Jeg ved ikke, om det bliver rullet ud den her uge, eller om det kommer i næste uge. Og det vil sige, så kan man faktisk sætte en subsource og sige, om de er fra formularen i bunden af vores side, eller toppen, eller de er fra den her pågældende side, eller hvordan de egentlig er kommet ind. Måske er man forbundet med Facebook og flere sider, og så kan man også versionere, hvad er det for nogle forskellige sider, man har forbundet det med. Vores statistik er vi ved at lave fuldstændig om, så jeg vil ikke gå sådan super meget i dybden med det. Men I kan selvfølgelig se på alt, e-mail, sms, autoresponder og trigger, som er vores, kan man sige, gamle måde at lave flows på. I kan se, hvordan jeres kontaktliste har udviklet sig. I kan se på tracking, hvis det er sat op. Så kan I se generelt, hvad er det for nogle sider, folk besøger, hvilke er mest populære, hvilke produkter sælger bedst, osv. osv., osv. Og I kan også se på flowbilleren, hvor er folk henne i flowet. Man kan lave versioner af flowsene, man kan se, hvor mange er kommet til et bestemt punkt, hvor mange er kommet igennem punktet, osv. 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 Så I kan generelt se alt. Hvis jeg lige prøver at tage en kampagne herinde, så kan I se, hvor mange har åbnet, hvor mange har klikket, hvilken enhed de klikket fra, folk har afmeldt sig, hvem er bounced, hvad med tracking på den enkelte kampagne, hvad har folk købt, hvad har folk set og varer efterfølgende på dit site. Så alle de ting bliver bundet sammen. Og i vores nye statistik, som kommer til at hedde reporting, så kan I trække det ud og analysere det. I kan også sige, jamen, hvad med det segment i forhold til det segment, og de folk, der har gjort sådan i forhold til de folk, osv. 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 Så det kommer som en stor udvidelse af vores statistik. Forms, jamen der kan I gå ind og skabe forms. I kan skabe en lang række forskellige forms. I kan skabe et tilmeldingsformular. I kan skabe en afmeldingsform, som man kan lægge på websitet. Det anbefaler vi egentlig ikke at gøre, men I kunne bruge den internt. Lad os sige, I har en kundeserviceafdeling. Folk ringer ind og siger, jeg skal bare have den her liste og skidesure i øvrigt. Så kan I lave den internt, og I kan faktisk lave en formular, der kan afmelde alle lister, hvis det er det, I har lyst til.
I kan også styre, og det anbefaler jeg klart, at I styrer, hvad sker der, når folk har afmeldt. Jamen, så skal de jo ikke på vores side, så skal de jo ind på jeres side. Det kunne være, at I gav dem et særligt incitament til faktisk at blive på listen. Og så skal man selvfølgelig gøre det. Så er der den her opdateret profil, jeg har talt om nogle gange, som man kan bruges til, hvis nu e-mailadressen bouncer, så sender man en sms, og så kan man få lave en formular, hvor de kan teste en ny mobil, eller en ny e-mailadresse ind, undskyld, og et navn, eller hvad man nu mangler af information. Man kan også bruge den til lige det, man har lyst til, at sige, nu vil jeg køre en konkurrence, jeg vil have opdateret de her tre felter. Og så er det de tre felter, folk vil få, og man kan designe fuldstændig, som det skal være, og det kan opdatere alle felter, der ligger inde i systemet. Og der er en lang række andre forskellige forms også, som man kan arbejde med derinde. Lidt omkring tracking som det sidste. Jamen, man kan view tracking. Jeg viewer lige en eksisterende tracking, jeg har sat op. Tracking lægger man ud på jeres website eller ud på jeres webshop. Den styrer leadscoren. Den binder en kontaktliste sammen med et produktfeed, sammen med jeres sitemap, og I kan registrere, hvad folk kigger på. I kan give forskellige point for forskellige handlinger. Man lægger et script på, det ligner et Google Analytics script, og så kan man definere en hel masse ting, og registrere en hel masse ting af det, der foregår på jeres website. Og tracking, hvis I ikke har lagt den på allerede, så skynd jer at lægge den på, fordi lige så snart vi ruller vores AI ud her lige om lidt, og vi taler nogle få uger, så vil den bruge tracking-informationen til at lave et målrettet output til, hvad vil den enkelte person sandsynligvis være mest interesseret i. Hvad vil de købe mest? Og der kommer en lang række forskellige udtryk der. Og det er altså styret af tracking. Så tracking er en tracking, man lægger på sit site, sin shop. Vi kan samle op, når man lægger i kurven og fjerner fra kurven og køber. Vi ved, hvad er prisen i jeres produktfeed. Vi ved, hvor urlen og produkterne, alle de her ting og sager. Og alt den data bruger vi, så I kan lave mere målrettede kampagner og vide mest muligt om jeres kunder. Jeg tror nok, at jeg sådan nogenlunde kom igennem det. Så er der 2,5 minutter til spørgsmål, kan jeg se. Jeg har sagt, at det sluttede her 11:45. Skal jeg lige læse spørgsmålene, der er kommet, om der er nogle ting, som vi mangler. Hvor der står, hvis en person tilføjer sig vores nyhedsbrev med et minimum information, vil man så kunne berige det senere? Ja, det vil man kunne. Man kan både berige det via integrationskanaler og få dataene fra CRM-systemer eller andre steder, som der også bliver spurgt på. Men man kan også berige dem via den her opdateret profilformular, som I lige har set. Man kan også berige dem ved, at de bare laver et klik på noget, og så binder vi det klik sammen med datamodellen. Og endelig så beriger trackingen det rent faktisk, og det kan vi så bruge til nogle af de her forskellige former for intelligent output. I kan også importere, det bliver der også spurgt om, I kan også importere en for eksempel Excel-liste ind på eksisterende modtagere, og så kan I faktisk sige, jamen de her modtagere, som vi importerer ind på, dem vil vi gerne opdatere. Og I kan faktisk også merge felter i opdateringen. Det er lidt for omfangsrigt. Vi skulle nærmest lave et helt webinar bare omkring integrationer. Så spørg vores support, hvis I har brug for hjælp til det. Er der andre spørgsmål? Skal jeg lige prøve at læse på dem, der er kommet? Jeg tror, de andre spørgsmål er blevet besvaret. Eller så går I bare op i chatten og finder den. Og så kan I stille spørgsmålet der. Det ser ikke ud til, at der kommer flere spørgsmål. Det her, det var sådan, kan man sige, basic introduktion til e-mail-platform. I har set en lille del af det, vi kan. Vi er ikke gået i dybden med data og adfærdsdata og transaktionelle data og anvendelsen af dataene og dybere segmenteringer og alt muligt andet. Det var ikke det, der var formålet med webinaret. Formålet var sådan at prøve på en god time at komme ind i de fleste af menupunkterne, der ligger der. Så tusind tak
for i dag. Tak for jeres tid. Vil I gerne have en demo, der tager udgangspunkt i jeres ting, så går I bare ind på vores side og tilmelder jer. Det koster ganske gratis. Det var det hele. Hej hej.